Er du klar? 12. marts, og det her er scene 5 eller sådan noget med scene 4 med kirken. Vi sælger Klosterkirken. Værsgo. Velkommen. Velkommen, mit barn, til dette hellige rum. Vi er kommet ind i dette mit hus for at diskutere salget af vor kære Klosterkirke. Herren vær med os i disse forhandlinger. Jo, præst. Det er mig, Persille, din lokale ejendomsmaler. Nå, lad os rokke det her og lave et fedt salg. Jeg tænker, at vi kan sælge det til 200 millioner. Hvad siger du så? Jeg beder dig, Persille. Lad nu ikke usel mammon overtage vores hjerter. Du ved, at epistlen i dag skrives af apostlen Matthæus, der minder os om ikke at lade os styre udelukkende af økonomi. Men selvfølgelig jeg er da klar over, at det er nødvendigt at sikre kirkens økonomi. Dagen, præst. Det var intense ord. Men, hey, ved du hvad der vil hjælpe med salg? Ludvig Holberg, bro. Det er ham, som har brugt alle sine penge på Sorø Akademi. Altså, vi kan pitche drømmen om en barons værelse, der bliver til virkelighed. Ja, Ludvig Holberg. Ja, han var en stor mand. Og hans generøsitet lever videre i vores hjerter. Jo, det kunne godt lokke nogle potentielle købere til. Men præst, her kommer en spændende mulighed. Ja. Altså, antallet af medlemmer i kirken. Den falder. Så derfor så kunne vi jo bare sælge det til. Muslimerne. Altså, prøv at forestille dig. En kæmpe kuppel i kobber. Det tager Kajla. Herren står mig bi, Persille. Altså, vi er jo selvfølgelig nødt til... vi er nødt til at tænke på alle muligheder, det ved jeg godt, men... Tænk dog på kirken, på vores tro og... Ja, kirkens historie. I må tage det op til nøje overvejelse. Men hvad mener du, præst? Hvad med at sælge det til en kinesisk milliardær? Ja. Altså, han hedder Ming Pang fra Shavaba. Altså, han kunne jo købe Sorø Klosterkirke, og så kunne han lave et wellnesscenter. Ja. Altså, et wellnesscenter, hvor man kunne lave daggry-yoga og selvtillidsmeditation og tai chi-prøvelse. Jamen, hør først mit råd, herre unge Persille. Ja, hvad nytter det at vinde hele verden, om du lægger skade til din sjæl? Altså, vi må tænke nøje over, hvordan vi bevarer kirkens ånd. Okay, præst, men hvad med enhedslisten, mand?
Enhedslisten. Ikke? Altså, de kan købe kirken, og så kommer der nogle københavnske familier, de laver et kollektiv, ikke? Og det bliver sindssygt spacey og hyggeligt for dem. Gud se noget til os, kære Persille. Enhedslisten har sin vej, og kirken har sin. Vi må i hvert fald tænke nøje over det. Nu er jeg ikke udsigt. Hey, præsten. Tjek lige det her ud, ikke? Du skulle der forstå, ikke? Det er lige meget. Det er bare for tilbage. Altså, ham der, den tidligere og kommende amerikanske præsident, Donald Trump. Hold den op. Hold den op. Nå ja, okay, jeg glemte Donald Trump. Der kan jeg godt, den har vi gerne. Altså, jeg ved godt, han ikke er præst, vel? Men han kunne opføre et gyldent hår, altså jeg mener tag og en golfbane. Vi har hullerne ude for lige i forvejen, ikke? Altså, det kunne være fedt. Du forbløffer mig, Persille. Ja, den amerikanske præsident med sit orange, med det gyldne hår. Ja, og vi må i hvert fald ikke glemme, at han er en troende sjæl. Ja, og en regelmæssig tilbeder af vor Herre, så ja, han kunne sandelig være en værdig vogter af vor kirke. Okay. Halleluja! Hey, Donald. Hi, friend. Jeg skal lige sige noget, inden du slukker. Kan du sige noget? Ja. Ja. Der er et sted, hvor du, der med enhedslisten, tror jeg, hvor du siger noget med sjæl. Ja. Det er et eller andet. Og Du siger noget med sjæl på et tidspunkt. nej, ikke efter enhedslisten, så siger jeg, at sin vej og kirke sin vej. Det var inden der siger du noget med sjæl. Ja, det er efter dagbrugsjub og alt det der, Ja. så der må vi tænke over. Der kunne jeg godt tænke mig, at der er et eller andet med sjæl, du siger. Ja, der siger jeg skade til sin sjæl, og så tænker jeg over at bevare ånd. Yes. Skade til sin sjæl, der vil jeg godt have, at du laver et meget tomt blik med åben mund. Altså sådan lidt forrettet, eller hvad sådan lidt? Nej, mere at du... Nej, Læs, du er fuldstændig blank. Du fatter ikke, hvad der siger. Sjæl på det. Ja, det er jo mere ånd. Du har overhovedet ikke forstand på ånd. Så hvis du kan lave det fuldstændig bare den der... Ja, altså top blik med store øjne. Man kan virkelig have fornemmelsen af, at det fatter du ikke. Ja. Fordi det sætter det fuldstændig i modsætning, de to ting. Hvad hedder det? Og der er noget her til sidst. Hvad fanden er det? Hvordan er det, I siger de sidste replikker? Jeg siger, at ikke faktisk tjekke det ud, der er den tidligere amerikanske præsident med sit hår og alt det der, og golfparadis og hullerne udenfor. Jo, det der med hullerne udenfor, Ja. Hvad hedder det? Kan vi har jo allerede en ansat, der graver huller. Eller et eller andet, så det bliver endnu tydeligt, altså hullerne udenfor. Der er jo ikke, gravene er jo ikke der er jo ikke huller. Jeg troede, det var vejene. Okay. Ja. Jamen, så skal det måske tydeligere, fordi jeg har tænkt, at der er de der graver. Okay. Jeg har ikke været spurgt, at det var graven. Vi forstår to forskellige ting. Så, ja, godt. Det tager vi. Det er fint.